at jeg ikke ville skrive under på det papir. Men det ville jeg ikke, så det reddede vi faktisk lige på. Vi kom jo egentlig som en fredsbevarende styrke og skulle overvåge de våbenstilstandslinjer, som var oppe i Golanhøjderne fra 1967. 67-krigen, ikke? Mm. Det var to næsten parallelle linjer. Så var der et antal OP'er, observationsposter, som blev bemandet med to officerer hver. Ja. Så var vi jo 4 dage, og så skulle man melde om overtrædelser. Jeg var glad for at være på ret derude. Det må jeg indrømme. Det gav en vis pondus, og det gav en vis goodwill i befolkningen dernede, stadigvæk. Og vi gik jo, når vi havde tjenestefri, så gik vi også i FN-tøj. Vi havde været i Damaskus og havde kørt tværs over linjerne, og havde fået lov til det, og var clearet. Så fik jeg et tilbud fra Operations, at jeg kunne få et job i headquarters. Så var jeg fri for at skulle 4 dage ude på OP og alt det der. Det var jo bøvlet. Og det ville jeg sådan set gerne have. Men så skulle jeg lige skrive under på et stykke papir. Og det tænkte jeg, hvad er det for noget? Så jeg læste igennem, og så var det en tavshedserklæring, hvor jeg ikke måtte udtale mig om negativt om FN generelt og om missionsområdet. Og den var kommet i stand, fordi at der var en svensk kaptajn, der var reserveofficer, som var forfatter, der havde skrevet en bog, der hed Øversen og Jack, og hvor han havde givet en masse eksempler på for korrupt FN. Ja. Og den læste jeg igennem, og så sagde jeg, den vil jeg ikke skrive under på. Fordi det, hvis jeg følte jeg senere fra kom hjem og ville udtale mig om FN, så ville jeg rette til det. Så sagde man til mig, jamen, så kan du ikke få jobbet. Nå, jamen, det er der ikke noget at gøre. Så skulle jeg så, efter et halvt år i Damaskus, så skulle jeg jo til Tiberias på den anden side. Det var normalt, så det skulle jeg have været. Så flyttede jeg til Tiberias. Jeg byttede jeg med en nordmand, en lejlighed derovre, og han fik min lejlighed. Et par måneder senere, der bombede israelerne, de bombede Damaskus. Det var kun 2 fly. Det var sådan en harassment, sådan chikane formentlig. Og en af bomberne, den ramte lige ned i vores hus i op trappeopgangen. Og vi boede nede i basement. Og det var sådan en af de her bomber, der eksploderer, når den rammer. Så den susede hele vejen ned igennem, og så ramte den, og så rydde den underetagen. Og der var den nordmand og hans kone og et barn, de blev dræbt der. Hans søn var hjemme i Norge, og så var der nabofamilien, det var en russisk familie. Og de blev også, og en tredje lejlighed, det var en inder. Og der var en pige, der fik lidt der et ben, altså. Så jeg sagde til mig selv, at normalt så er jeg ikke sådan en principrytter. Jeg ved ikke, hvorfor pokker der lige pludselig får den dævl i mig, at jeg ikke ville skrive under på det papir. Men det ville jeg ikke, så det reddede vi faktisk lige på. Det var meget heldigt. Så havde jeg en lille sjov oplevelse, da jeg kom hjem og tjekkede ind op hos generalen. Det skal jeg nok lade være med at sige hans navn. Og han sagde, ja, velkommen hjem og sådan noget. Så han sagde han så til mig, jeg kan godt fortælle dig, du har tjent flere point til din karriere, hvis du har blevet min adjutant og gået og boet min mappe, end du har været i det der job derude. Det blev jeg lidt sur over som kaptajn, ikke? At jeg havde fået proved himself in combat. Jeg var sgu stolt. Så det var ligesom at få et sjat vand i hovedet, men så var det glemt igen. Så.